kristendom? Ja, det tror jeg. Ja, der kommer det. Lærerne ser det ikke, vel? Nej. Jeg synes, det er historie. Ja. Det er Kristendom, synes jeg. Geografi. Det ved jeg ikke. Jeg er ikke koncentreret nok. hun har At gang det i. er noget meget, meget kedeligt, og at det ikke er sådan super fagligt. Du skal ikke rigtig bruge kristendom til noget. Kedsomhed. For mig så er det faktisk ikke så At de meget. holder der øje med dig. Ja, de vil gerne have jer hjemme til tiden, men ellers ikke.